Arkeologien rundt er denne gang taget til Ribe og til Øster Vedsted, hvor jeg har en sjov lille bihistorie. Fordi i en udgravning her, der er man stødt på noget, som hedder et hulbælte. Og det ser man som en aftegning her bagved mig på jorden. Og det er et anlæg, som hører den før romerske jernalder til. Men først og fremmest, så skal jeg på udgravningen i Ribe, som jo startede omkring 710 som en handelsplads. Og denne handelsplads, den er man nu begyndt at komme ned i lag for lag for lag, for at finde ud af mere om Ribes udviklingshistorie. Og det glæder jeg mig virkelig meget til at formidle for jer. Jeg håber, at vi ses i Arkeologien Rundt, der er der en gang i år. Tak til Ribe.